Springeren sætter af. Han bruger armene til at generere fremdrift. Modtageren gør klar med den nærmeste hånd til at sætte den i hoften på springeren og den fjerneste hånd på ryggen mellem skulderbladene, og modtageren gør klar allerede inden springeren sætter i med hænderne på airtracken. Modtageren hjælper springeren rundt i bevægelsen med den fjerneste hånd fortsat på ryggen. Det bliver så den nærmeste hånd her, hvor den fjerneste flyttes om i maveregionen på brystkassen for at sikre, at der ikke kommer overrotation.